Og evangelieteksten er fra Johannes evangeliet kapitel 1 fra vers 35. Næste dag stod Johannes der igen med 2 af sine disciple. Han ser Jesus komme gående og siger, se, der er Guds lam. De 2 disciple hørte, hvad han sagde, og de fulgte efter Jesus. Da Jesus vendte sig om og så dem følge efter, sagde han, hvad vil I? De svarede, Rabbi. Hvor bor du? Rabbi betyder mester. Han sagde til dem, kom og se. De gik med og så, hvor han boede, og blev hos ham den dag. Det var ved den 10. time. Andreas, Simon Peters bror, var den ene af de 2, som havde hørt, hvad Johannes sagde, og var fulgt efter Jesus. Først møder han sin bror Simon og siger til ham, vi har mødt Messias, det betyder Kristus. Han tog ham med hen til Jesus. Da Jesus så ham, sagde han, du er Simon, Johannes' søn, du skal kaldes Kefas, det er det samme som Peter. Næste dag ville han tage til Galilea og møder Filip. Jesus siger til ham, følg mig. Filip var fra Bethsaida, fra samme by som Andreas og Peter. Filip møder Nathanael og siger til ham som Moses har skrevet om i loven, og lige så profeterne, ham har vi mødt, Jesus, Josefs søn fra Nazaret. Nathanael spurgte, kan noget godt komme fra Nazaret? Filip sagde til ham, kom og se. Jesus så Nathanael komme hen imod sig og sagde til ham, se, der er sandelig en israelit, som er uden svig. Nathanael spurgte ham, hvor kender du mig fra? Jesus svarede ham, jeg så dig, før Filip kaldte på dig, mens du var under figentræet. Nathanael udbrød, Rabbi, du er Guds søn, du er Israels konge. Jesus sagde til ham, tror du, fordi jeg sagde til dig, at jeg så dig under figentræet? Du skal få større ting at se end det. Og han sagde til ham, sandelig, sandelig siger jeg, I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesønnen. Amen. Tak, Herre Jesus Kristus, fordi du er den, der er kommet til os mennesker, med den frelse og den rige nåde, som du vil skænke hver eneste af os. Vil du nu ved din gode hellige ånd vise os, hvem du er, og at vi behøver dig som vor frelser i vort liv. Amen. Den kristne kirke har sit gamle budskab, som hedder evangeliet, og det betyder et glædeligt budskab. I godt 2000 år har det budskab lydt ud over jorden for at samle mennesker ind i det nye Guds rige, så at mennesker kan høre budskabet om Jesus Kristus og tro på ham. Den kristne kirke har gennem alle årene prædiket det samme gamle budskab om Jesus, Guds søn. Og når kirken bliver ved det gamle, så er det fordi budskabet altid er nyt, når det bliver prædiket. Budskabet giver nemlig altid svar på det samme spørgsmål hos mennesket. Hvordan bliver vi fri for vores skyld? Hvordan får vi en god samvittighed? Og her er evangeliets svar altid det samme, som det også altid har været. At alle menneskets skyld er en gang for alle blevet sonet på korset af Jesus Kristus langfredag. Det er den kristne kirkes glædelige budskab til alle mennesker, til alle tider i denne verden. Tit kan vi tænke, at vort folk har glemt dette vigtige budskab. Og så alligevel. På det seneste er der i nyhederne fra de folkevalgte på Christiansborg hørt tale om både skyld og tilgivelse. Det fortæller noget grundlæggende om os mennesker. Selvom vi ikke er meget for at erkende det, så har vi alle skyld,
og vi behøver alle tilgivelse. Mange ved i dag bare ikke, hvad de skal gøre ved det. Ikke meget andet end at sige undskyld og håbe på at blive et bedre menneske. Bliver vi så også bedre? Det er vist kun i det små, det sker. Grundskaden er sket i syndefaldet, og her nytter forbedring os ikke. For Guds krav til os efter hans hellige lov er, at vi skal være fuldkomne. Og det er ikke muligt for noget menneske på denne jord i denne verden. Derfor er det, at vi behøver hjælp. Vi behøver en redningsmand, eller som Bibelen kalder det, en frelser. En, som Gud har sendt fra himlen til os mennesker i verden. Som evangelisten Johannes siger det i kapitel 3, vers 16, som kaldes for den lille Bibel, fordi centrum i den kristne tro er samlet i dette vers. Det lyder sådan: for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og det er netop Guds enbårne søn, som er sendt til os som vor frelser. Det er ham, vi behøver, og det er ham, som vi i dag hører om i evangelieteksten, hvor han kalder sine første disciple. Johannes Døber har forud for Jesu komme prædiket omvendelse og tro blandt mennesker, i det han pegede på Jesus som Guds søn, verdens frelser. Og da Johannes Døber ser Jesus komme hen imod ham, siger han: se, det Guds lam, som bærer verdens synd. Ved de første disciples kaldelse, der gentager Johannes Døber sit vidnesbyrd og siger: se, det Guds lam. Derved forkynder Johannes for sine 2 disciple: den Messias, som Gud ved sine profeter i det gamle testamente havde lovet, er kommet til os nu. Det er denne Jesus fra Nazaret. Han er det Guds lam, som skal bære verdens synd. Al den skyld hos os mennesker til alle tider, den skal han bære op på korset og betale i vores sted. Så hver den, som tror dette, har en frelser i Kristus og er fri fra al skyld. Med den tro på Jesus, så har vi fred, og vi har en fuldkommen glæde i vores liv, som vi kan leve med hver eneste dag. Netop det profeterede profeten Esajas om fra kapitel 53 i det gamle testamente, hvor han beskriver Jesus som det Guds lam, der bærer verdens synd. Han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet, for at vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. Vi flakkede alle om som får, vi vendte os hver sin vej. Men Herren lod al vores skyld ramme ham. Han blev plaget og mishandlet, men han åbnede ikke sin mund som et lam, der føres til slagtning som et får, der stumt, mens det klippede. Han åbnede ikke sin mund. Gud lod således vores skyld ramme Kristus, så det skulle blive os til fred og glæde. I tiden efter Esajas havde mennesker forventning, set frem til denne dag, hvor Messias skulle komme. Det er det, Johannes Døbers vidnesbyrd om lyder denne dag: se, det Guds lam. Uden nogen betænkning så følger de 2 disciple efter Jesus, for der er sket noget stort for dem. De har mødt Kristus. De følger ham for at kende ham og den frelse, som han kan give dem. Og snart så spredes evangeliet, det glædelige budskab om Jesus. For den ene disciple, Andreas, siger til sin bror Peter: vi har mødt Messias, det betyder Kristus. Og derved møder Peter Jesus og bliver en del af hans disciple. Og Jesus fortsætter med at kalde sine disciple. På dagen efter møder han Filip og siger til ham: følg mig. Og Filip møder Nathanael, som han har kendt i forvejen og vidst, at også han var en, der ventede Messias og hans komme.
Filip siger det sådan: ham, som Moses har skrevet om i loven, og lige så profeterne, ham har vi mødt. Jesus, Josefs søn fra Nazaret. Filip aflægger her det vidnesbyrd, at Moses i loven, det vil sige i de 5 Mosebøger, her har skrevet om Jesus. Og lige så med profeterne, også de talte om Messias, der skulle komme som frelser for menneskeslægten. Og at denne Jesus er Guds søn, han er også til lige sandt menneske, for Jesus er Josefs søn fra Nazaret. Men trods sin forventning, så bliver Nathanael grebet af sin fornuft. I det han ikke har noget positivt indtryk af de mennesker, der kommer fra Nazaret, kan noget godt komme fra Nazaret. Og det er vel ikke anderledes, end hvad vi kan sige og tænke om andre mennesker. Måske fra en naboby, eller nogle mennesker fra et fremmed land. Og tit må vi gøre andre ringere for at gøre os selv bedre end dem. Men hvad siger Filip? Jo, han siger, kom og se. Vi kan nok forkynde evangeliet om Jesus for mennesker og berette om alt det glædelige, der følger med det, som vi har i Kristus. Men samtidig er det afgørende for det enkelte menneske, at de personligt møder Jesus, som vi prædiker. Hvordan kan det gå til, var der engang en, der spurgte. Hvordan finde ind til denne tro på Kristus? Midt i det spørgsmål kan det ske, at Jesus selv kommer et menneske i møde, for sådan skete det jo med Nathanael denne dag. Jesus så Nathanael komme hen imod sig og sagde, se, det er i sandhed en israelit, som er uden svig. Og Nathanael spørger forundret, hvor kender du mig fra? Jesus siger, jeg så dig, før Filip kaldte på dig, mens du var under figentræet. Der ser den betænkelige Nathanael det store, at Jesus allerede kendte ham, før han kendte og mødte Jesus. Jo, det kan være en god hjælp og trøst, også for et søgende menneske, at han kender mig allerede. Også hvem jeg er som menneske, hvad der bor i mig, at også jeg er en, som har brug for ham, en, der kan række mig nåden og frelsen. Netop Jesu ord bliver til tro for Nathanael, der siger, Rabbi, du er Guds søn, Israels konge. Og Jesus sagde til ham, tror du, fordi jeg sagde, at jeg så dig under figentræet? Du skal få større ting at se end det. Nathanael tror, fordi han har oplevet et under. At Jesus forud kender ham og har set ham. Men det er ikke det største. Han skal få større ting at se. For der er noget, som er større end mange undre. Ja, for Jesus gjorde mange undre blandt mennesker. Men hvad er det så, der er større? Her viser Jesus tilbage til den beretning, som vi hørte længst fra alteret om Jakobs drøm, også kaldet Jakobstien. Mennesker søger Gud, men hvor i denne verden kan de finde ham? Hvor er vejen til himlen for et menneske? For netop den beretning om Jakobstien peger frem på Jesus og hans komme til os. Derfor siger Jesus, sandelig, sandelig siger jeg, I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesønnen. I Jesus ser vi Guds herlighed og storhed. Vi ser, hvorledes Gud har elsket os mennesker så højt, at han ikke sparede sin egen søn Jesus, men gav ham hen for os alle. Det beror således ikke på, hvad vi har gjort, men alene på, hvad Kristus har gjort for os på korset. Og det er alt nok for os, at vi har Kristus, og det er Guds lam, som har båret alle vores synder. Det er al vor fred og glæde. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som er, var og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse nu og al evighed.